differentialregning, og vi vil prøve at vise den sætning, at funktionen f af x lige med kvadrat over x har den afledte eller differentialkvotient f mærke x lige med 1 divideret med 2 gange kvadrat over x. Det vil vi bruge tretrinsreglen til, som vi har stående herovre, som generelt, og der vil vi så prøve at anvende på kvadratroden. Og lad os prøve i første omgang, kan vi jo lige prøve at skitsere den. Kvadratrodsfunktionen, det er jo sådan set en halvvæltet parabel, hvis man skal være lidt populær. Så hvis vi nu prøver at skrive den, taste den ind som nogenlunde. Vi vil lave en skitse af den. Kvadratroden er 0 er 0, kvadratroden 1 er 1, kvadratroden er 2 er 1,41, kvadratroden 3 er 1,7 et eller andet, og kvadratroden er 4 er selvfølgelig 2. 4, 5, 6, 7, 8 og 9, der er vi oppe i 3, så der skal vi vel cirka, er det ikke sådan cirka der? Så den ser cirka sådan her. Det er jo i virkeligheden en potensfunktion. Så det er vores funktion f, og der vælger vi jo så et eller andet tal. Her en x1, så har vi selvfølgelig en tilsvarende f af x1, og vi vælger os et tilvækst, så vi kommer ud til x2, der er lige med x1 plus h, så vi har altså givet x1 en tilvækst delta x, som er lige med h. Og så har vi selvfølgelig også en tilsvarende y-værdi. Vi har altså f af x2, og det er jo så kvadratroden af x1, og det er jo så kvadratroden af x1 plus h. Og kan det ses? Og det her det er jo så selvfølgelig vores tilvækst i y'erne. Og nu vil vi bruge tretrinsreglen, og første trin, der skal vi finde funktionsværdierne, som I kan se derhen. Så vi vil finde f af x1, og det gør vi ved bare at sætte x1 ind på x's plads, det er jo det, det betyder. Og så vil vi finde f af x2, og det er jo det samme som f af x1 plus h. Og det betyder, der hvor der står x1, eller hvor der står x i vores regneforskrift, der skal vi erstatte det med x1 plus h. Så det bliver altså kvadratroden af x1 plus h. Sådan der. Så skal vi finde vores tilvækst i x'erne. Jamen der har vi selvfølgelig vores x1, og så har vi vores x2, der er lige med x1 plus h. Og tager vi forskellen imellem de to, så er det x2 minus x1. Og det vil sige, at det er x1 plus h minus x1, og det giver selvfølgelig vores h, som vi allerede har hentydet på grafen. Så det er vores funktionsværdier og tilvæksterne. I anden trin, der skal vi finde sekanthandlen, eller differenskvotienten. Så vi tager as er lige med delta y, divideret med delta x. Og vores delta y, den er vi jo stående. Nå, den er vi da ikke fået regnet ud for søren, den har vi glemt. Den må vi heller lige få skrevet på her. Delta y var lige med f af x2 minus f af x1. Og det vil sige, at det er kvadratroden af x1 plus h minus kvadratroden af x1. Så det kan vi så skrive ind nu. Kvadratroden af x1 plus h minus kvadratroden af x1, og det skal så dividere med vores delta x, som var h. Se, den er jo sådan lidt svær at have med at gøre, men vi vil gerne slippe af med kvadratrødder, det er vi ikke helt begejstret for. Og nu står der 2 kvadratrødder med minus imellem. Der har vi jo en kvadratsætning, som vi så kan finde på at bruge. Vi har nemlig, at a plus b gange a minus b, det giver a i anden, minus b i anden. Så det vi har stående heroppe, det er noget med minus imellem. Så vores a forestiller man den første kvadratrode, og b det er så kvadratroden af x1.
Så hvis jeg nu forlænger min brøk, det vil sige ganger i tæller og nævner med det samme, men hvor der står plus imellem, så får jeg sandsynligvis forhåbentlig noget, der er mere til at have med at gøre. Så det vil vi prøve at gøre. Vi siger x1 plus h minus kvadratroden af x1 her, og så ganger vi med kvadratroden af x1 plus h plus kvadratroden af x1. Men det skal jeg så også gange med fra neden, fordi man må godt forlænge en brøk ved gange med det samme i tæller og i nævner. Så står der sådan der nu, og nu kan jeg så bruge min kvadratsætning her, fordi nu har jeg to tal sum og samme to tals differens, og det giver så kvadrat på den ene minus kvadrat på den anden. Så vi skal altså have skrevet kvadratet på den første, og det var kvadratroden x1 plus h i anden, og så skal vi have kvadratet på den anden, det vil sige minus kvadratroden af x1 i anden. Og nedenunder står der det her, det kan vi ikke gøre noget ved. Sådan. Se. Det der kan vi jo skrive lidt pænere. Fordi kvadratroden og anden, det er jo hinandens modsatte regningsarter, så de går ud mod hinanden. Og det betyder, at vi får bare det, der står under kvadratrodestegn. Så vi får altså x1 plus h i den første her, og så minus x1. Og så har vi stadigvæk det her stående nedenunder. Det er vi fint tilfreds med. Sådan der. Og så kan vi jo se, at vi har x1 med plus og x1 med minus. De går så ud mod hinanden. Og så har vi bare en sekanthældning, der kan skrives sådan der. Så kan vi jo se, at vi kan få kort h ud. Og gør vi det, det vil sige, at vi dividerer med h både i tæller og i nævner, og dividerer vi h med h, så får vi selvfølgelig 1. Og hernede, der forsvinder den selvfølgelig også. Og så har vi så med det her tilbage. Og så skal vi til i gang med tredje trin. Nu skal vi nemlig have lavet grænseovergangen. Så vi skal have tredje trin, hvor vi vil finde tangenthældningen, eller grænseværdien, som jo er, der skal stå T for tangent. Tangenthældningen, som var limes for h på 8 mod 0, er sekanthældningen, og vores sekanthældning, det var det der var. Så det skriver vi lige ind. H går mod 0, 1 divideret med kvadratroden af x1 plus h, plus kvadratroden af x1. Og hvad bliver det så til? Ja, hvis vi lader lader h gå mod 0, så kan vi se, men så bliver den her mindre og mindre. Den vil så gå mod kvadratroden af x1. Den der har ikke noget med h at gøre, så den flytter sig ikke nogen steder hen. Så det vi får ud af det, det må blive 1 divideret med kvadratroden af x1 plus kvadratroden af x1 herfra. Og det vil sige, at vi har 2 af slagsen nede under brøkstregen, så vi har 2 gange kvadratroden af x1. Det vil sige, at grænseværdien, den eksisterer. Og det betyder, at så er vores funktion differentiabel. Og grænseværdien er jo så lige med den der, og det er jo så vores differentialkvotient, så f af x1 er lige med 1 divideret med 2 gange kvadratroden x1. Så det vil sige, at kvadratrodsfunktionen er differentiabel i x1 med den afledede det der. Og da x1 jo er et vilkårligt vendt punkt, jamen så må det gælde for alle x'er. Så vi har altså fundet den afledede af kvadratrodsfunktionen til at være 1 divideret med 2 gange kvadratroden x.